det med hvad hedder det? Anden episode, Kevins Blog DK, her på YouTube. I dag skal jeg vise jer min have rundt. Rundt i min have. Den er ikke så stor. Eller jo, det er der måske nogen, der synes. Fordi der findes nogle folk, som ikke har en have. Jeg håber, I ikke hørte det der. Okay, lad os gå i gang. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan se noget. Det er min cykel. Pink styr. Her vokser vi nogle jordbær. Det ser ikke ud til, at vi er gode til det. Der ligger nogle blomster der. En lille fuglehus. Kæmpe træ. Jeg ved ikke, hvorfor det træ er der, men sådan er det bare. Der er 2 stole her. Bare sådan, så vi lige kan slappe lidt af en gang imellem. Og det her, det er sådan et slags lille hus, hvor der ligger en græsslåmaskine, tror jeg det hedder. Her er der en hæk, busk, hvad man nu kalder det. Her er bare et vindue. I får måske mit hus at se. You never know. Okay, herude kan man så bare lige slappe lidt af. Tag en lille cigaret. Jeg tager ikke cigaretter. Jeg er ikke dum. Jeg prøver ikke at kalde mine forældre dumme, men jeg ryger ikke. Og det kommer heller aldrig til. Ja. Og så et par bænke her. Hække. Flot træ. Hække. Her er sådan et lille spisebord, så vi kan sidde herude og spise. Det ved jeg ikke. Mine forældre er ved at planlægge. Jeg ved ikke, om det her det passer, men det håber jeg selvfølgelig. Mine forældre overvejer faktisk at flytte. Vi flytter ikke land, men det er mere fordi, at vi flytter til et andet hus. For helvede. Vi hader bier. Okay. Hæk. Lille vej her. Den her blomst stikker op. Kan I se den her? Den er klam. Vil I vide hvorfor? Fordi jeg er allergisk for den. Hvorfor gemmer du dig? Ja, okay. Min ven er lidt pædofil. Men ja, det må I klare jer med. Vi flytter måske til et nyt hus. Tæt på et par af mine venner og tættere på skolen. Og det bliver nok sjovt. Vi tegner vores eget hus. Tak fordi I så med. Subscribe, like den her video. Hej.